into camera. Best of some! Chance Sports here, man! The bang of that, bro! Fucking scum. Yo! Wildos Megan! Yeah. Aka Stefan? Ja, det er Sanna, ikke det? Nej, sådan det. Sådan det jo. Ja, true. Challenge i dag, den hedder... Hvad? Vi har lavet vores egen challenge! Vi har lavet vores egen challenge! Den hedder Handle! Handle! I, med tape på! I Rema 1000! Med tape på! På benene og armene. Ja. Og det skal vi vinde nu. Det er sådan dagligdagen. Dagligdagen for Challenge Boys og Wildos. Wildos. Så det kommer I til at se. Og nu. Åh, så vi får tape på, mand. Hvad sker der? Åh, bare Gangnam Style. Vi skal ind og handle nu. Så nu skal vi ind i Rema og handle. Så lad os komme afsted. Nail it. Hvad? Hvad er det, vi skal? Hvorfor fik vi det på benene også? Prøv at jeg ikke skal gå. Jeg kan ikke gå. Det gør ret ondt i benene, men det er shit, jeg vælter. I'm on to you, mate. Jeg kommer takke dig. Fuck, jeg tænker på min job. Jeg kan tage benene. Nu jeg tænker om ham igen. Jeg tror det herover, Mads. Nej, det er ikke. Kan du ikke lige tage en energidrik med til mig? Jeg har ude i bilen. Fuck it. Fuck, jeg nailer den der. Jeg er hurtigere end dig, Mads. Jo, jeg skal kaste dig til efter det her. Disney Princess. Ej, det var frozen. Fuck. Okay, nu skal vi se. Jeg skal se. Hvor er det? Den er der. Den til 10 kroner. Nej, ikke den der. Den der, ja. Nej, jeg må have taget to, for en sikkert skyld, så vi skal køre igen. A few moments later. A few inches later. Two hours later. One eternity later. Skulle vi ikke have noget at drikke også? Hvad er det? Nej! Synes jeg tager min sovn her? Noget sodavand. Åh, nej. Jeg pisser det af benene. Eller du kan blive sjældent, nej, hvor er hænderne fri. Mads, hjælp mig her. Kan jeg tage min sovn? Nej, igen. I'm going backwards. Elit, kom så. Ja, tak. Hvor er det? Skal du have en? Hvorfor er det så små? Hvad skal vi have? Hvad synes du? Hvad skal vi have? Sprite. Et eller andet. Er det hårdt? Det er faktisk varmt. Hvordan er det, du går med dine fødder? Hvad er det, du skulle have? Wow. Er du klar til at kunne betale lidt? Ja, det skal du. Det er servo. Har du spillet med Space Before? No. Jeg kan ikke. Nu skal jeg væk. Nu skal vi betale. Kommer først. Fast as lightning. Lad os tage en kort. Det her, det er pinligt. Okay. Okay. Hey.
Nej, godt. I lige måde. Det er så nu. Ej, det er spændende, hvis det er skidt på. I skal ind og rydde det der op, det er for sure. I'm on the way now. Ja, videoen er slut nu faktisk, men vi er allerede i gang med den næste challenge, så kan jeg klare på den, når den kommer. Følg med. Der er ikke mere at sige her. Du kanalerne. Nej, tak. Der er ikke mere at sige herfra, end Jeg har 13 soda vand her. Okay. Ja. Subscribe. Like videoen. Og så er der ikke mere herfra at sige end. Nu er en sjov kommet. Burger eller noget mærkeligt. Et eller andet. Men i hvert fald, tak til Fakta og Rema, eller dit eller dat, hvad det var. At de ikke blev sure på os. Fakta og Rema, det var... Fakta eller Rema, sagde jeg. Nå, skal jeg til at sige, det er så kompigt, vi har lavet eller hvad? Men det er sagt, så er videoen skulle slutte nu. Challenge Boys out.